skal lige finde ud af, hvad man skruer. Hvordan gør I det? Det skal lige finde ud af. Når du skal tage det, så ellers skal du gå tæt på, hvor skal du trykke på musen. Okay. Er jeg i gang nu? Ja, prøv igen. Nej, det kan jeg ikke. Skal lige finde noget, skruer der. Okay, her, den her. Hvorfor? Den her, shift, Okay. der spurgte du. Okay. Ej, jeg kan jo ikke se noget. Nej, det er deroppe der. Her, overtag. Prøv lige se, når du spurgte. Det kan jeg godt. Ej, jeg er totalt bange for, at han er der. Jeg skal se her. Ej. Jeg ved ikke, om det er til. Vi så derfra. Ja. Okay. Så start. Prøv sådan, når du spurgte. Du står lidt. Nej, gør sådan her. Gør sådan her. Ej, jeg kan Her godt. sådan her. Ja. Og så gør det med den her. Med lillefingeren. Okay. Ja. Og så med lillefingeren, der spurgte. Prøv sådan, når du spurgte. Så spurgt dog, mand. Det er shift. Så, Ej, fuck ikke. Jeg kan det ikke. så bare gå den her vej. Okay. Jeg går bare lige ud. Jeg kigger ned i jorden, okay? Nej, så kigger du. Nej, jeg kigger ned i jorden. Nej, det skal du se. Sætter nej. Fuck, jeg er hjertebange. Og han kommer ikke nu. Det kan det godt være, han lige pludselig er der. Nej, ikke nu. Så skal vi i gang. Ej, jeg kan ikke holde det ud. Ja, prøv at se. Jeg tør ikke engang kigge. Jeg kigger sådan ned mod mine fingre. Du er nødt til at kigge rundt, hvor vej du skal. Prøv at se, hvor vej du skal. Ja, ej, der Prøv at kigge kommer rundt, sådan noget sky noget nu. Ja. Fuck af, tog, mand. Det gør det hele værst for mig. Ja, prøv at kigge op. Du er nødt til at se, hvor vej du skal. Nej, jeg har ikke lyst til at kigge op. Men du er nødt til Okay. at kigge rundt. Nej, jeg kan ikke kigge rundt. Nej, jeg lover, han ikke kommer. Ikke før du tager den første sæde. Der kan han ikke komme fra. Og formentlig ikke for den anden måske. Okay, forestil hvor der er åben. Forestil det var der. Men jeg ved ikke helt, fordi så går jeg i sådan en skov nu. Men du er en skov. Ja, det er sådan en sti. Kig op. Nej, jeg kan ikke lide at kigge op. Han kommer ikke Nej, ned. jo. Nej, han kommer ikke nu. Han kommer ikke Jo, jeg nu. så hans hoved. Nej, det gør Jo, jeg gjorde. Hvad fanden var det så, jeg så? ingenting. Det er noget billede af vand. Nej. Kig op. Ej, det var på den vej. nej. Der var noget der. Du skal hen. Du skal hen til det. Så. Kan ikke. En bil. Den er ikke sæt på den. Men der er en sæt på den. Det ved du sgu da ikke. Men det er Jeg bare- gider ikke gå derhen. Jeg kan ikke se den. Jo, kig op. Er der noget? Kan du se noget? Prøv at gå rundt på den anden side. Kig på bilen. Ej, jeg bliver sådan helt virkelig bange. Ja, ja. Kig på bilen. Nå, der er ikke noget der. Prøv på det hus der. Prøv at kigge på bagsiden af bilen. Prøv at kigge om bag huset. Jeg føler, at jeg ser skygge over det hele lige nu. Ja, det gør det ikke overhovedet. Prøv om bag huset. Prøv at kigge om bag huset. Jeg har fandme ikke lyst til at gå rundt nu. Kig højere op ad, ja. Ja, fordi jeg kigger ned. Ja, bare så. Jamen, jeg har ikke lyst til at gå ind i skov. Men han kommer ikke nu. Jeg lover dig, han kommer nu. Ikke før du tager en første sæde. Okay, det er sådan, der er spil. Det er kig. Ej, jeg kan ikke. Er det en Så, sæde? ja, der. Prøv at tage på midt på døren. Der står der. Always watches, no eyes. Tryk på musen. Jeg har ikke lyst til, jeg har ikke lyst til at gå videre nu. Du gør det lige lidt. Nej. Prøv lige at skrue ned. Ja, jeg kan godt høre noget. Det behøver jeg ikke skrue mere op. Kig op. Nej, jeg kan ikke. Man kan ikke se noget. Jo, jeg kan godt se noget. Det er virkelig ikke for mig selv, det ser. Kig der. Ja, okay, jeg kigger op nu. Ja. Okay, mine øjne kigger op. Kom nu. Hold kæft, mand. Måske jeg skulle være okay. Ja, hvorfor det med kigger? De kan ikke se noget. Du er nødt til at blive der. Fuck, jeg kan ikke, mand. Nu går du tilbage her. Nå, godt. Kan Kan jeg gå den der vej? Ja, den der vej.
Fuck, jeg skal virkelig tage mig sammen nu. Ja. Så led efter åbne steder, du kan gå. Så det ikke går sådan ind i det tætte træ. Ja, kig lidt meget der. Og se, hvad der er fremme. Og det går den vej. Der er et selv træ. Ja, det er det også. Det skal være klart, at jeg spurgte dig. Må du ikke sige... Hvad står der? Ej. Ej, det bliver mega tåget. Kig nu. Det blev der virkelig, virkelig... Løv. Hvorfor? Løv for fanden. Nu stikker jeg for dig. Hvor er han der? Hvad betyder det der? Det betyder, han er der lige nu. Nej, ikke dø nu. Vi skal overleve. Ja, han var der. Så gør kameraet sådan der. Okay, han er fri nu. Er du klar til også her? Nej. Jo. Kom her, fortsæt. Jeg er inde i en skov nu. Ja, bare fortsæt. Fuck, jeg kan ikke lide det her. Prøv at kigge rundt omkring og se om der er en sted, hvor der er åbent. Det ved jeg ikke, der måske. Prøv bare sådan i 360 grader bare drage. Hvad fanden er lyset henne med? Han er væk bare roligt. Er det okay? Nej. Ja. Skal jeg Skal jeg ind der? Ja. Det kan jeg sgu da ikke. Nej. Ej, jeg har lyst til at græde. Jeg sveder helt. Ej, det Sådan der. jeg kan det ikke. Jo, Prøv lige at presse mine fingre, eller sådan, så jeg gør det. Ej, jeg kan ikke. okay, så styr musen. Okay. Der er en sted der. Skal vi kigge? Jeg kigger også. Ej, hvor er Du skal snart dreje til højre. til højre? Jeg kan ikke... Okay, det her. Hvad nu? Drej til højre. Nej, drej til højre. Ja, den er okay. der. Der var blodspor muligt. Der var ikke noget, så vender du den. Så er du ikke bange? Det er ikke så sjovt det her lige nu. Hvordan? Ej, jeg kan ikke. Jeg kan virkelig ikke holde det ud. Det var heller ikke noget. Men der er noget herinde. Nej, vi går bare ud. Det er lige meget. Fuck det. Fuck nu det. Så kommer han her. Nej. Hvor skal jeg gå hen? Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Prøv at kigge rundt. Nej, jeg har ikke lyst til at kigge rundt. Hvordan? Ja, du er nødt til at sætte årsag. Martin, jeg kan ikke. Ej, jeg synes, jeg kan høre et eller andet. Det er din egen skridt. Fuck, jeg kan ikke. Ej, nej. Der er sådan noget, der lyser derhen. Jeg tror bare, det er åbningen i træerne. Ja, okay. Tænk på, at den følger efter mig. Jeg kan ikke. Vil du holde? Ja. Hvad? Ja. Fuck dig, som der mand.